Cervikal distraktion laves, hvis der er positive tegn på kompressionstest. Vi har altså lavet 3 kompressionstest, som egentlig kan give 4 tegn, fordi at Jackson-testen er en bilateral test. Distraktionen vil vi se, om vi kan fjerne parastesierne i armene ved at trække cervikalkomplekser fra hinanden, og dermed let trykke på naverødderne. Det laves ved, at jeg lægger min tenar nede på kæben, altså underkæben, og tommelfingrene peges op mod processus mastoideus. Det er meget vigtigt, at patienten ligesom hænger, ligesom Atlas egentlig laver, og holder hovedet. På den samme måde, at på begge sider her, der sidder patientens kæbe, og min tommelfinger op mod Atlas. Det betyder, at albuerne skal være foran patientens skulder. Sådan her. Patienten tager dermed en dyb indånding. Jeg følger med op, og det vi puster ud, så bliver jeg stående og holder trækket her i omkring 8 sekunder. Og slapper af. Hvis patienten synes, at der er bedring i parastesierne i armene, er testen positiv. Generelt fejl ved den her test er, at terapeuten kommer til at trykke ind i patientens hoved. Altså at løfte patienten op ved at lave et tryk den her vej. Så man må ikke holde ved sådan her, eller på anden måde, trykke hovedet sammen, men holde ved den her vej. Og løfte op. Og måden, at patienten kommer op og laver traktion, er egentlig en selvtraktion, fordi hvis vi ser på afstanden her, at patienten tager en dyb indånding, løftes det her punkt op, og så holder vi det punkt op. Og vi vil cirka i snit trække de 7 cervikale hvirvler 1,5 cm fra hinanden.